reaktionen så forløber, så vil man se, at den røber ned under den, og ikke fordi den er sandbakket. Fordi det bliver så varmt, så lægger det sådan noget som rødglødende jernklumper. Så kommer til at lægge sådan små orange jernklumper ned under, når jeg er færdig om lidt. Wow. Det er meget, meget varmt, men inden vi når så langt, så er det faktisk en ordentlig lys først. Så først så kommer der nærmest en lys opad, og så kommer der de her orange jernklumper ned under vandet. Nu skal I høre, vinden den bærer sådan den retning her lige i øjeblikket, så hvis I trækker over på den anden side, så undgår jeg at få røg i hovedet. Og så vil jeg gerne kunne springe til side herover. Hvad er det, du kommer på? Jeg hælder svovlsyre på, fordi den øverste blanding, jeg har liggende, indeholder sukker. Og sukker og svovlsyre, de... antænder og giver en del varme. Det er mere farme på benene. Og det, der så lækker hernede under nu, det er smeltet jern. Så nu har jeg fået lavet rust om til jern. Og I kan simpelthen få lavet jern, fordi når... han sagde, at der kommer en flamme ud af det her, og når den flamme den er væk, så ligger der hernede under, så ligger der sådan nogle små bobler af orange rødglødende jern. Det er simpelthen smeltet jern, der ligger. Er det varmt til at starte? Det er ikke varmt nu her. Nu kan man holde på det med fingrene. Ja, nu kan man sagtens holde på det med fingrene. Og det, der ligger øverst til hvide her, det er sukker. Så nu får jeg det her sukker til at brænde først ved hjælp af lidt stærk syre. Og når det så er begyndt at brænde, så begynder alt det andet også at brænde. Og så lige pludselig, så går det hurtigt. Ja, fordi at det her det er svovlsyre, og svovlsyre det er stærkt oxiderende. Grunden til at tænke at brænde i luft er fordi der er oxygen til stede. Svovlsyre har samme effekt. Den har masser af oxygen i pressen. Den virker, den hedder oxiderende. Så den har samme effekt på sukker, som hvis man stikker en tændstik til papir. Så det er simpelthen til at brænde. Det siger lyd. Det siger lyd. Man kan høre, at det begynder at knitre lidt. Og når det så er længe at knitre i et meget, meget kort tid, så begynder det at brænde. Og så kan I se det hernede. Der ligger orange og smeltet. Det er varmt. Så nu har vi ikke lyst til at røre ved. Nu gider jeg ikke stikke fingre ned og løfte op. Okay, så det jeg er ved her nu med, det er, at jeg er ved at smelte rust om til jern igen. Det gør, at vi hjælper nogle kemiske tændsatser. Nede for neden, der lagde jeg en blanding af rustpulver og aluminiumspulver ud. Og det skal jeg have varmet rigtig godt op. Så ovenpå, der har jeg en blanding af aluminium og nogle stærkt brændende stoffer liggende. Og så allerøverste hvide lag her, det er ganske almindeligt sukker. Og sukker, det er nemt at ansætte med hjælp af lidt stærk syre, svovlsyre, som jeg har her. Så når jeg nu her om lidt drypper det her på, så vil man kunne høre, at det ligger og knitrer lidt. Og så efter et stykke tid, så vil der komme en rimelig god stikflamme. Og så nedenunder, hernede i sandet, der vil man kunne se, at der ligger små klumper og rødglødende jern. Og vinden lige i øjeblikket bærer den vej der. Og der kommer ret meget røg med det her. Så hvis I flytter op på de andre sider, så skal nok lige flytte den vej. Nej, det er ikke. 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 N